alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave åbning for den her boks. Den her Paladin Fates Scarlet og Violet serien Elite Trainer-boksen her. Så ja, og grunden til at jeg åbnede den, det var fordi at den havde, ja, man kan se at den er fuldstændig ødelagt og smadret her. Så kan man også lige se her. Nå, men lad os få hold på den. Det har jeg glædet mig til. Og som i alle de andre, som alle Elite Trainer Boxes, så får man jo sådan et her hæfte med en Players Guide. Og den viser selvfølgelig Chaser. Det er enten den her gut, Charizard EX. Den er fed. Yep. Og så er der også rigtig mange shinies, man kan få fat i. Og det er fuld af shinies. Og den, som vi mest chaser, eller den, som jeg helst vil have, det er selvfølgelig den her. Charizard EX Full Art. Og også nogle af dem her, så. Nå. Men lad os komme i gang. Ultra Rares. Ja, Ultra Rares. Så nede her, sådan en her boks, så har vi selvfølgelig Energy Cards for dem, der spiller med, men det gør vi ikke. Så har vi vores fine promokort. Mimikyu. Fedt. Den lægger vi lige til siden, sammen med Energy Cardsene. Og så er der kodekort til dem, som spiller. De kan lige få koden her. Og så har vi søgt de her mega fede sleeves. Så dem kan vi bruge her. Det ligger vi lige her. Og så har vi markers, men det er også til dem, der spiller. Så har vi de her opdelere. Dividers, som jeg ikke aner, hvad man skal bruge til. Det er også der, man spiller. Nå, det er også til, når man spiller, siger min far. Så har vi vores terninger. Til også dem, der spiller. Og så har vi selvfølgelig det vigtigste. De 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boosters, vi har. Så, hvem skal starte? Jamen, det kommer an på. Skal vi blande dem? Ja. Det synes jeg. Vi kan også se. Vi kan også se her. Vi kan se, der er en Pikachu. En Pikachu. Yes. Og så er der den der val. Og en val mere. Ja. Og så er der dem her to. Så kan vi lægge dem op. Må jeg starte? Ja, selvfølgelig. Det er din kort. Så tænker jeg tager en Pikachu. Og jeg tager den her. God. Og hvad er det, man skal huske, når man åbner pakkerne? Det er... det kan jeg ikke huske. Okay. Lad være med at rive. Lige så stille åbne dem. Ja. Toppen, og så åbner dem i midten. Ja, og så her i midten derefter. Yes. Der er i nogle af sætsene her i Scarlet og Violet serien, der er snyd. Der snyder de her kodekort lidt. 2 sekunder. Ja, det var så lige. Der
Der var lige noget gennem med kæben. Yes, vi laver lige sådan der. Sådan der. Perfekt. Så vi kører som altid 4 til fronten. Og så gætter vi på Fighting Energy. Oj. Nå. Så kører man kun 3 til fronten. Ja. Yeah. Wow, den var godt nok fed, den der. Et EX'er. Ja. Okay, prøv lige at køre dem igennem. Så vi har en Charmander og Charmeleon. Ja, men det var... Hold op, en god pakke. Wow. Det må jeg... prøve så. Den er Noivern. Noivern EX Full Art Shiny. Wow. Okay, skal den handle om? Den skal have et liv. Yes. Det er helt sikkert. Må vi se her, hvor godt er den kortet. Den er lidt skævt centreret. Ja. Men Skal vi stille den her? jeg kan ikke nå. Så Mimikyu og Execute skal også lige have en. Kan du ikke lige gøre det? Og det er... Og så gør jeg det på Er min. det reverse hollows? Det her, det er en reverse. Man kan se, at det er en reverse hollow. Fordi at... Ja, det kan man se herude på siderne. Mm-hmm. Rundt omkring. Så lad os stille dem herop. Okay. Og Så det nu er en common og en rare. rare. Yes. Så lad os gå videre til næste pakke. Og ja, I skal så også huske at have den kode til dem, der spiller Pokémon. Så din tur, dag. Til at vælge en. tur. Nej. Hvad for en Så bagefter pakke? så skal vi se, om det er nogen, vi mangler i samlingen. Jeg tror, vi mangler den der Noivern EX. Det gør vi helt sikkert. Vi mangler også de to Execute og Mimikyu. Det gør vi også. Så jeg tager sådan en her. Jeg tager den her. Kan du ikke lige tage kameraet over til dig? Ja. Det var en god idé. Så tager vi lige skift ned med lommen her. Det er kun 3 til fronten. 3 til fronten. Det tænker jeg. Yes. Eller 1 til fronten. Og igen, Eller er der noget korttræk? det er den hvide version af dem. Så der er et eller andet godt heri. Ja, så prøv lige at tage den der væk. Så gør vi sådan her. Så siger vi 1, 2, 3 til fronten. Ja, det tænker jeg. Nej, det var det ikke. Så prøver vi noget andet næste gang. Det er 1 til fronten. Okay, en trainer, en electric generator, Okay, reverse hollow. jeg kan se noget. Så tager vi lige tallet med sidst. Ja. Vi er dårlige Så må til der at... kun være 2 til fronten. Nej, 1. 1 til fronten. Okay, en Den der Varoom. må vi ikke se. Varoom. Og en Mankey. Og en Magmar. Og en Trainer. Nemona. Nemonas. Og en Charmeleon. Den er for 2 endnu. Ja. Og en Trainer mere. Technical Machine Crisis Punch. Og en Dashbun. Den ligner lidt den Princess Leia. Princess Leia. Og en Reverse Hollow mere. Wow. Der er to. Toad's cool. Man kan også trykke. Wow, Electric Generator Trainer Reverse Hollow. Fedest. Ui, Og en EX mere. Det var Great den, Tusk. det var den, vi så i hæftet. Den så vi i Ja, hæftet. den er super fed. Okay, my turn. Ja, jeg har lige kort mere. Og en Energy. Så det var 1 kort. Ved du 1 hvad? til fronten. Det er det. Så hvis du tager den der over, så kan jeg låne et par lommer. Du kan låne så mange du vil. Tak for det. Lommer. Så kan du vælge et sæt mere. Den er faktisk rigtig pænt centreret, den her. Den der. Det er gode kort der. Så stiller vi EX'erne sammen. Ej. Skal vi se om... Nu tager jeg den her. Den tror jeg har heldet med mig. Vi har seriøst kun fået gode pakker. Ja. Indtil videre.
Så det var one to the back. Okay. Hvad? Faren. De er godt nok skævt klippet, de her. Det skal de alligevel have. Det er de. Vi tager alle hollow og reverse hollow, dem tager vi bare lige og putter i, og så kan vi vurdere på dem senere, fordi jeg tror de fleste af dem er commons. Og on. Ja, og rare. Common, ja. Og så får I de koden her. Hvis jeg lige kan få dem op. Og bare ud til siden igen. Så bliver det spændende. Er det en til fronten? Lad os prøve. Jeg håber det. Kryds fingre, gutter. Kryds fingre derude. Det er en til fronten. Super fint. Grass Energy. Pikachu. Høj. Grivard. Chinchou. Woobat. Dashbon. Nestball. Charmeleon. Reverse Halonato. Reverse Halonemonas Backpack. Og en Rare Hollow Sizzler. Okay. Den har vi. Har vi den? Ja, så det, nej, jeg skal nok slive op. Okay. Whoop. Fedt. Okay, din tur. You turn. Så Turn putter vi den on. herover. Så tror jeg tager sådan en fyr her, og nå bare kameraet. Ej, du skal have en Pikachu. Pikachu har heller med dig. Tror du heller er med? Jeg synes, det er dig, der skal have den. Det er din kort. Så kan jeg gøre det, når jeg skal købe. Igen. Jamen, de snyder lidt. Snyder det let. Okay. Jamen, jeg har koden her. Værsgo. Og vi tager ind til fronten. Og så gætter vi på Lightning Energy. Ja. Nej, fejl det. inde i den. En Scraggy. Og en Gimmighoul. Og en Magma. Og en Nemona. Jeg så noget. Ultra Ball. Og en Primeape. Det er udviklingen til magi. Og en Whimsicott. Jeg kan se et eller andet her. Er det en shiny? Det er en shiny. Det er en shiny. Det er en shiny. Haha, Nesili. Den er faktisk rigtig fin. Der kommer en reverse nu. Der kommer mere. Den er godt nok fed, den her. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Den er også rigtig flot centreret. Lidt Kilowatt brugt. Throw. Nej, bro. Du mener det ikke. Nej, det er en trainer. Jeg tror, det er en trainer. Nemona. Ej, det er Professors Research. Ved du hvad? Jeg synes, de er fede. Men i det mindste får vi en shiny. Ja, Ja, tak. det gør ikke så meget. Nej. Så længe der er, at der bare kommer nogle gode kort til vores samling. Og puls. Den her gang, der tager jeg. Professors Research er faktisk en rare. Den er også spilbar. Men i her i Scarlet og Violet-serien, der hvad hedder det nu, der skal man, der kan jeg bare ikke ligge, for eksempel, hvad hedder det nu, hvis jeg har den der Neuron EX, så kan jeg ikke bare lægge den, så skal jeg først putte dem op i V-version, så i normal EX og sådan. Og de skal ikke komme hernede fra Basic af, og så Stage 1 og 2, og så skal de udvikles helt fra bunden? Ja. Okay. Så får jeg Vildt koden. nok. Og det var one to the back. To the front. To front. Light, nej. Så det kommer an på, hvordan man vender kortspillet. Water Energy. Nej, det var Grass. Grass Energy. Normal. Natu. Paladin Student. Cottony. Oinkoloinge. Artisan. Lantern. Reverse Hollow Coco Plus.
Reverse Hollow Artisan. Ja, kommer der noget godt? Det er en hollow. Lad os håbe på en... Dynamit... det ved jeg ikke. En... Annihilate. Nu har vi... Prime Ape og den anden version der. Ja, en Stage 1 og en Stage 2. Ja, og Stage. Det var godt nok fed. Og har vi den min. Fedt nok. Det vælter bare ud med God kort. reverse hollows og Nej, hollows. det er fordi, at der er, man sikrer sig altid en 2 reverse hollows. Nej, det var dig. Jeg er helt glemt. Så prøver jeg en Pikachu, så er der en Pikachu tilbage til dig. Hvad for en skal jeg vælge? Jeg tager den her. Godt så. Skal vi se, om der er en Charizard her? Jeg krydser fingre. Kryds fingre og ben og arme og tunge. Hvordan krydser du tungen? Godt så var der kodkortet. Den var der. Og en på fronten. Og hvad gætter vi på? Vi giver lemmer og Det gæt. glemte vi. Nå, men Så det ligger her i. Stone Energy, Charmander, Rare Candy, og en Tandemaus, og en Barbroach, og en Mousehold, okay. En Basic og en Stadie 1. Ultra Ball, den har jeg fået. Der kom lige til at se den. Det var da ikke så godt. Det var jeg er 100% på, at det er en shiny. Onkolonge. Shiny! Ej, så har vi den igen. Noivern. Vi Den får er den fed. igen. Ja. Vi får den igen. Vil du putte den i lommen? Ja. Så får du lige der. Skal vi se, hvad der er bagved. Magma, ja. 2 Noivern. Og der er et eller andet fire bagved også. Hvad kan det være? Hvad kan det være? Nå. Heat Roden. Nå, men Ved de du skal hvad? også have sleeve. En hollow og en reverse hollow. Det gør ikke så meget. Så har vi 3 pakker tilbage. Wow. Der er der mange fede kort. Ja, og så har vi fået 2 Noiverns. Ja. Heat Roden. Og den ene var en rare. Ja, jeg tror, jeg tager en Pikachu, for den har vi haft selv i. Ej, det er stille. Whoopsie. Her har du dit pakkeskrald. Mange tak. Koden, og den er på hovedet. Til dem, som spiller. Væk med den. Jeg tager lige den her. One to the back. Front, mener jeg. Og vi gætter på Fire Energy. Water Energy. Der er noget. Water Energy. Gravel Rod. Paldean Wooper. Charizard. Clobbopus. Iono. Den fik vi. Ja. Clive. Reverse Hollow. Det er den der ude på den der en af de der pakker. Ja, lige præcis. Reverse Hollow Scraggy. Ja. Har vi noget mere til? Hvor Hvor er det sindssygt! What? Hvor er det sindssygt! What? Hvor er det sindssygt! Hvor er det sindssygt! No. Skal vi skynde os at putte dit sleeve? What? Er det normalt, at der sidder en 10-årig og får kuldegysninger ved at pulle en Charizard? Nej. What? Hvor er den fed. Mor, vi puller Charizarden. Vi puller Charizarden. Okay. Fedt.
Det er en af de største chase-kort i sættet. Fedt. Wow, okay. Den skal hen og stå forrest. Ja, det skal den. Det bliver den simpelthen nødt til. What? Fedt. Ghost power. Skal jeg prøve en? Det må du da gerne. Okay. Så slipper jeg lige dem her op. Så får du den aller sidste, når der er. Okay. Så, hvad for en vil du helst have? Jeg tror bare, jeg tager den der. Super. Så tager jeg den her. Ej, hvor vildt var det ikke lige. Jeg tænkte bare, det her, det er løgn. Det er løgn, det er løgn. Det kan ikke være Charizard. Og så får vi den. Hvor er det sindssygt? Ved du hvad, jeg tror, vi skal ind og hente nogle toploaders bagefter. Ja, det tænker jeg. De er 2 nøjmons. Nøjer. Godt. Så. Koi. Yes. Og en til fronten. Hvad gætter vi? Og vi gætter på vand. Ja, Water Energy. Nej. Det var Metal Energy. Yes. Charmander, det fik vi også lidt før. Charmander. Og Rare Candy. Og Friggybags. Og Pineco. Og Scrafty. Vi fik lige Scrag. Og Zubat. Gengar, det er min Gengar. ø-poke. Det er min ø-poke. Den er også fed. Oj, Raichu. Raichu, Reverse. Okay, den er fed. Den kan jeg faktisk godt lide. Skal jeg på den nye side? Ja, det synes jeg. Okay, vent lige med. Lapras. Lapras. Også en reverse. Ja, okay, hvad er det? Er Hvad? der noget godt bagved? Er der noget godt bagved? Nej, det er bare en normal hollow. Nej. Det var dig, der Okay. var den heldige. Mapper-Steve. Yes. Right, just skal op og stå. Værsgo, han har de. Den her skal han have stå. Nej, Mapper-Steve skal han have stå foran den her. Okay, så tager vi den sidste pakke. Yes. Det her, det er den sygeste. Hvad er det her? Kan jeg ikke lige tage det af? No. Det er den sygeste Elite Trainer Box, jeg har åbnet. Det Og er godt nok fed. Det er også den første. Det er også den første. Det er rimelig godt klaret af en første gang. Af en faste til en fødselsdag, som giver en som, hvor der ligger et kort i. Kan du ikke lige se, hvor meget den er værd? Ja, vi kan slå det op bagefter. Okay. Okay, og den har mange stjerner. Og koden til dem, som spiller, den kan I få her. Ud med den. Og vi gætter på Fighting Energy. Lightning. Lightning Energy. Normal. Maractus. Paladin Student. Chinchou. Lantern. Primeape. Whimsicott. Det er en shiny. Jeg mener ikke shiny. Shiny Veluza. Ej, hvor er den flot. Den skal lige have et sleeve. Øj, den er mega fed. Ui. Scheiß. Tag bare lige den her, fordi jeg bliver så overvældet. Wow, det kan jeg godt forstå. Den er godt nok fed. Og vi slutter af på en hollow. Please sig det Mimikyu. Og det var den. Den har vi lige fået i reverse. Ja, Den står lige derovre. Kan du lige putte den her stil? det er to. Jeg mangler lige et par slips. Kan du tage den anden? Nå, jeg skal nok tage den anden. Ui, det var nogle gode packs. Det var godt nok vildt. Så hvis vi lige tager alle de kort, vi har fået herhen. Ej, okay. Wow. Nu lægger vi lige bagerst. Mimikyu, den tænker vi lader ligge i slivet. Så kan vi tage den ud bagefter. Nej, der er flere kort derinde. Er der flere kort? Så skal du have åbnet den. Skal vi åbne den nu? Ja, det synes jeg. Så lægger vi dem her herovre.
Jeg tror, der er flere kort i. Okay, nu skal jeg lige passe på. Nu skal være fuldstændig. Åben pakken i stedet for helt op. Nej, det var bare Mimikyu. Det var bare det her, jeg havde set. Promokort. Wow. Den skal lige så. Den skal heller ikke snydes. Det sygeste pull, vi har lavet i dag. Fuldstændig vilderen. Kan I gætte det? Ej, det tror jeg ikke lige. Jo, det kan I godt. Kan I sikkert godt. Det er selvfølgelig vores EX Charizard. Hvad er det der egentlig? Det er lige på plads. Så, vi har fået en Mimikyu. En Hollow Cheruloodle. En Reverse Hollow Execute. En Reverse Hollow Pineco. En Shiny Veluza. En Lapras Reverse. En Magmar Reverse. En Heat Roben. Nej, Hollow. Heat Rotom. Og en Hollow Halpape. En Reverse Hollow Professor's Research. En Reverse Hollow Natu. En EX Hollow Great Tusk EX. En Reverse Hollow Cloverpuss. Reverse Hollow Artisan. Reverse Hollow Kilovatral. En Shiny Nashly. En Reverse Hollow Monas Backpack. En Hollow Mimikyu. En Reverse Hollow af den der Cheruloodle. En Hollow Mapplestiff. En Reverse Hollow Scraggy. Reverse Hollow Raichu. Hollow Sizzlizar. En Reverse Hollow Electric Generator. En Reverse Hollow Toadstool. En Shiny Full Art Noivern EX. Og så har vi den en gang til. Og så kommer den. Charizard. Nej. Den er bare fed. Er det yndlingskortet? Det er Chase-kortet, det her. Ja. Ej, jeg håbede mere på den der Charizard Full Art EX. Ja, den er altså også fed. Men den er også rimelig svær at pulle. Ja, det er den. Det er største kort, man kan chase. Ja. Men vi fik til gengæld. Ja, der er også de her. Gold. Dem er man næsten usikker på. Og så fik vi dem der to. Ja. Tror dem. Ja. Men hold da op et kort, det her. Ja, det er godt nok fedt. De skal i mappen. Mappen, det skal i en toploader. Men så kan man ikke putte den ned. Det er selvfølgelig rigtigt. Så behold den i den der, og så put den i mappen. Nej. Gutter. Det var alt for i dag. Vi ses. Farvel. Ja, tak for i dag. Hej. Husk at subscribe. Og like lige hernede under linket. Farvel.